Hej, velkommen til Ung Koldings FIFA-hold, og mit navn er Haitham, og jeg er FIFA-coach. Vores hovedformål er selvfølgelig at blive bedre til at spille FIFA, og ved siden af er det selvfølgelig at hygge, få nye kammerater, få snakket om FIFA, fodbold generelt, lære hinanden at kende. Det er bare at blive bedre til at spille, og lære nye tricks og nye fiduser, og bare også blive bedre til at kommunikere. Det man kan lave, det er selvfølgelig at spille FIFA. Altså det, man får ud af at være ved os, det er selvfølgelig, at man hygger nye venner. Man bliver bedre til at spille. Man forstår spillet udmærket. Hvis det lyder som noget for dig, gå ind på ungkolding.dk og tilmeld dig. Jeg lover, at du bliver bedre til at spille FIFA. Ellers hygger vi bare. Vi ses!